Det sorte ur. Er der ild i pikken? Jo, for sat, det er godt nok lige tidligt nok der. Ja, den tid. Fanden er knap nok på sko på, som man siger. Nej, men jeg skal være din joke. Tak fordi. Jeg er lige så træt som Bertel Hårder. Han er sød, hvad han holder. Han er sød, men han er sur. Lad der være fisk, så lad der være fisk, som jeg plejer at sige. Det sorte ur live hver søndag kl. 9 hele sommerferien. Du ringer bare, Røde. P3. Det man hører, er man selv. Never keep your